Yes, godmorgen. Så er jeg på vej op. Min YouTube-penge er kommet. Så har jeg lige været på min netbank. Så tak til jer, som har set nogle af mine videoer. Og doneret lidt måske. Så jeg har jo så afsat de penge, for jeg har taget 1000 kroner af mit opsparingstøj til at købe ekstern harddisk. Jeg er allerede ved at fylde den op. Jeg har købt på Kongenskov, så det skal jeg altså hver måned, næste måned, skal jeg have sådan en der, sådan 900 kroner. Med 5.000 gigabytes. Skal jeg have sådan et hukommelseskort også. Hver gang jeg bestiller noget, skal jeg have sådan et hukommelseskort eller to. Skal jeg have sådan et på 128 gigabytes til det her kamera. Sådan, hvis jeg tager afsted ind til København med powerbank og sådan noget. Og ledning, når jeg har et helt nyt. Så, men det er godt nok. Så der har røget 2.000 til min opspring. Men min gamle mor skal have 4.000 på et tidspunkt. Jeg holder lige på pengene. Jeg skal have 4.000 af de der 6.000 gratis, jeg fik. Så det vil jeg altså ikke være bekendt at bare beholde og bruge på en eller anden flotte, det kan sagtens bruge. Så nu har jeg lovet at skulle dele de der varmepenge. Jeg fik 6.000 kroner gratis, uventet de der varmesæk. Det er jo ligesom, hvis jeg finder 6.000 kroner på gaden, og jeg ikke kan give halvdelen væk, det er jo ikke nogen penge, jeg sådan skal have og sådan noget. Hvis der kommer en på gaden og giver mig 6.000 kroner uventet, så kan man altså godt give halvdelen væk. Og der er jo næsten en ny billig computer, det er bare ærgerligt. Så det er sådan, penge er ikke mine, jo. Jo, det er det altså, nu har jeg altså lånt begge så. Så min gamle mor skal have et par hundrede kroner til benzin også, så de har sådan set der er brugt. Så om det er så tirsdag den 25. Så er det i orden, nu skal vi igennem resten af ugen. Veje mig på fredag, så sikkert lidt på i vægt. På fredag er jeg ikke rigtig sådan kommet i gang med min diæt. Så jeg skal igennem resten af ugen her, og weekenden og mandag kommer min førtidspension. Så faktisk om hele uge, tirsdag, kommer min kom skal jeg betale regninger. Så det er om hele uge, skal vente. Så bliver jeg nødt til, skal min gamle mor have de der 4.000, så må jeg få det overstået. Komme af med de penge, men så har jeg så også betalt min husleje regninger. Så men det er i hvert fald vigtigt. Jeg kommer i gang med for august, ikke at bruge penge på de der kasker lidt. Så, men det er godt nok. Det er jeg glad for, at de kom. Men det er ikke noget, der er sådan super forandret mit liv meget. Jeg får 2.000 kroner, desværre skulle det have været 20.000 kroner. Men jeg skal i hvert fald stoppe med at købe de her ekstern harddisk. Må jeg ikke købe på min shopkredit mere. Eller kan det noget, jeg skal bruge min YouTube-penge på? Må jeg ikke købe de der harddisk til 1.000 kroner stykket på min kreditkort? Det er nogen, jeg skal bruge min egen YouTube-penge på, desværre. Så er det følelsen som om, at jeg ikke får nogen ekstra penge, for jeg skal bruge. Og så skal jeg så også bruge næsten 40% til skatten, og det betaler jeg om min førtidspension. Nej, hvis jeg får 2.000 YouTube-penge, så er 40% skat, det er jo så næsten 800 kroner sådan noget. Næsten 800 kroner skat, så er der 1200 tilbage. Så 900 kroner til en harddisk. Og 100 kroner til hukommelseskort, 1000 kroner, så er der 200-300 kroner faktisk kun tilbage. 200-300 kroner tilbage af YouTube penge. Eller mellem 300-400 kroner og sådan noget. Men det er også lidt toiletpapir og cola og sådan noget.
Så, og det er altså kun fordi jeg laver så sygt meget video. Ellers vil jeg jo have, skulle jeg ikke bruge 1000 kroner om måneden på harddisk eller sådan. Så, skal lige gennem resten af ugen. Så jeg vil kigge på mit Airline Sim-spil.